De fleste CSC-ryttere er sat ud på de 8,2 km i et uimponerende tempo. Her er det Marcelino Garcia. Rolf Sørensen endte sin prolog som nummer 111. Kun to danskere fik bedre placeringer. Michael Blautsund og Jakob Pihl kom ind som henholdsvis nummer 90 og 92. Laurent Jalabert var den eneste CSC-rytter, som for alvor kunne blande sig med enkeltstartseliten. Men selvom det så ud til, at Jalabert kørte en sikker prolog, så havde franskmanden svært ved at vinde kampen mod uret. Laurent Jalabert kører i mål i en tid, der blot rækker til en samlet 28. plads. David Millar fra Cofidis var en af de ryttere, der var store forventninger til ved dagens prolog. Millar kørte i den gule førertrøje på de første tre etaper under sidste års Tour de France, men i dag skulle succesen ikke gentages. Millars anstrengelser rakte til en placering som nummer 110. Igor González Galdiano fra Onseholdet stod til gengæld for en af dagens store overraskelser. Galdiano sætter foreløbigt bedste tid på de 8,2 km, og i den samlede stilling rykker han kun en enkelt plads ned. Telekoms Jan Ullrich var en af de ryttere, der på forhånd var allerhøjst forventninger til. Tyskeren er udset som en af de største trusler mod de sidste to års vinder, Lance Armstrong. Et minut senere og et væld af blitzlys af US Postals Lance Armstrong er sted, måske allerede sikker på sejren. Men ham her havde de to stjerneryttere ikke regnet med. Festinas Christophe Moreau kører i et imponerende tempo. Efter 4,1 km af prologen har enkeltstartspecialisterne problemer. Hverken Lance Armstrong eller Jan Ullrich har mellemtider, der er blandt de tre bedste. Christophe Moreau står for dagens anden overraskelse. Festina-rytteren kører i mål i dagens hidtil bedste tid. Og trods store forventninger kan hverken Jan Ullrich eller Lance Armstrong leve op til den præstation. Jan Ullrich må nøjes med en fjerde plads. Og Lance Armstrong i sidste års gule trøje kører ind som nummer 3. Og altså allerede overraskelser på den første dag af Tour de France. Festinas Christophe Moreau, vinder af prologen år 2001. Vraiment qui se réalise. Je parlais encore ces jours-ci de rapprocher du maillot jaune, de vouloir le toucher, l'effleurer peut-être ce tour-ci. J'espérais faire un bon prologue, j'avais de bonnes sensations et c'est vrai qu'aujourd'hui j'étais très concentré, je voulais bien faire et jeg havde sat så håb på benene, det var lidt bedre end det var, men som jeg også sagde i går, det viser først den første kilometer, hvordan du har det som prolog. Det er 8 km, der skal den have fuld gas. Og det synes jeg også jeg gjorde, og det da det egentlig gik galt, det var efter 6 km. mange 2 km, der kører vi mod vind sidste 2 km, og der holder jeg ikke farten, som jeg skal. I starten gik det fornuftigt, ikke? Det sværeste var de sidste 2 km, hvor der var modvind og ujævn vej, ikke? Hvor man følte, at rytmen den blev brudt fuldstændig. Men umiddelbart er der rimelig tilfreds. Det er en enkeltstartcykel med plade andre hjul på og sådan noget, og tyndere dæk for, at den skal rulle lidt hurtigt, og den kender jeg ikke ordentligt nu. Jeg skal helt klart forbedre mig i svingene, hvor jeg bliver nødt til at ud og træne på enkeltstartcyklen med de der pladehjul på, fordi det var simpelthen ikke godt nok, og det fik jeg også at vide af dem, der har siddet bagved. Der mangler lige toppen, ikke? Som sagt har jeg aldrig kørt en rigtig god prolog i turen, så nu er vi i gang. Det var det bedste, den her dag, jeg snart forbi, så. Så det er en god ting. Nu skal vi i gang i morgen rigtigt. Så bliver det lidt sjovere. Vinder blev lidt overraskende Festinas Christophe Moreau. Han overtager dermed den gule trøje for Lance Armstrong. Han kom i mål 4 sekunder efter franskmanden. Der var knyttet store forhåbninger til CSC Tiscalis Laurent Jalabert. Han sluttede på en udmærket 28. plads med kun 22 sekunder op til vinderen.